Nu skal vi på om en halv time. Om en halv time er vi live. Ej, det bliver fun. Vi ses efter show. Okay, prøv lige at gøre det. Gør du lige umage, Pige? Men hvorfor gør du sådan her? Pige for helvede. Det var nice. Godmorgen, venner. I dag er det den 11. oktober, og det 4. live show på Vild Med Dans. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak for alle jeres søde kommentarer. Hvis du ikke har set min sidste live show vlog. Jeg var så nervøs i fredags, sidst vi var live. Men der er virkelig mange af jer, der var sådan, ej, det er charmerende, når man er nervøs, og det beviser mig, at det betyder noget. Og I har virkelig sådan givet mig et andet perspektiv på det, sådan, hvorfor være sådan, ej, jeg kan ikke vlogge, for jeg er for nervøs. Så det tager jeg med næste gang, for jeg kommer helt sikkert til at have sådan nogle aftener igen. Lige nu, indtil videre, der er jeg ikke så nervøs, eller sådan, jeg er nervøs. På den måde, jeg altid været nervøs. Men sidst var det sådan, jeg kan ikke stå på mine ben. Ej, jeg havde det virkelig hårdt-agtigt. Jeg ved ikke helt, hvad der skylder det, hvilket også er grunden til, at jeg måske ikke er helt sådan clean i det, eller sådan clear i hovedet i dag. Jeg er ikke helt clean i dag. I dag er det mere nerver for at blive nervøs. Det giver det mening. Men det er også fordi, jeg aldrig bliver nervøs. Og når jeg siger nervøs, så er det ikke bare sådan sommerfugl. For det gør jeg tit, det gør jeg næsten dagligt. Men det var sådan svimmelagtigt. Hvad gør jeg? Skal jeg derud igen på den scene-agtigt? Det var den følelse. Og det kan jeg bare ikke lide magt. Men jeg kan lige så godt bare fortælle jer, hvordan jeg havde det. Fordi jeg føler, at det er også det, I vil se, hvordan jeg har det. Men alle jeres søde beskeder og DM's, at jeg gjorde det godt, I kunne ikke mærke, at jeg var nervøs. Og jeg var egentlig ikke særlig nervøs, da vi dansede det. Det er det, der er ironisk, ikke? Det er altid alt det, man forestiller sig op til. Men når musikken går i gang, så har man det jo bare mega sjovt. Jeg sover godt i nat. De forrige 2 nætter har jeg stort set ikke sovet. Min hud er ikke særlig nice. Og det er altid omkring min mund. Jeg skal lige tjekke, hvornår min menstruation kommer. Det var faktisk det, jeg skulle. Okay, der går det tid. Jeg glæder mig til i dag. Jeg skal danse en tango. Meget mindre sensuel og alt det, som jeg havde det lidt svært ved sidste uge i Cha-Cha-Cha. Den er meget too high, og vi har lavet det sådan lidt disco-tango-agtigt, så det bliver mega nice. Der kommer gæstedommer på Silas Holst, og jeg er bare sådan vokset op med at se Silas Holst i mit tv. Det bliver lidt nøjeren. Håber, han er sød. En anden super nice ting. Ude på Mastiff, der er der en masse omklædningsrum, altså inden vi skal på scenen. Og så er der en masse små, som I har set i mine vlogs. Og så er der et stort, hvor der kan være 2 par, hvor der er sådan 2 etager og et stort spisebord, og jeg ved ikke hvad. Der plejer Asta altid at være. Og hun har været der med Rasmus, sin partner, og Mille, der røg ud sidste uge. Så nu er der plads i det store rum, så nogen spurgte, om Eugenia og jeg må flytte ind der. Og det måtte vi. Så vi skal dele et stort omklædningsrum med Rasmus og Asta. Det bliver røvhyggeligt. I aften er temaet musical, og vi har fået musicalen Saturday Night Fever, hvilket er sygt nice. Så jeg skal have laksko på, hvidt suit, og vi skal være sådan 2 John Travoltaer. Det bliver ret sejt. Nok lidt mere mig i forhold til så meget af de andre kjoler. Så jeg glæder mig mega meget. Jeg vil hurtigt lige pakke min taske, og så fyre afsted på Mastiff. Det lød fuldstændig som Graham, det der. Synes du ikke? Det er det er musik. Nå. Ej. Lille emo derovre. I'm in love with an emo. Man kan sige cola til at stå på hovedet, eller? Ej, det er flot. Det er John. Det er John. John who? John Mew. Nu har jeg dig selv op. John who? John Mew. Må ikke dreje på hovedet. Så. Hvad dig? Bomba. Der skal vi gøre den lækker. Gør vi? Ja, den er lidt sexet jo. Det er så ikke min lækker. Det gør den. Okay. Det er øjenbryn lidt langt for en dag. Jeg har selv flyttet med. Jamen, prøv at de plejer at gå helt hernede. Ja, så vælger du bare at klippe noget af det med. Ja, det er heller ikke vigtigt. Nej. Så kan vi bare fjerne dem helt. Ja, er vi enige? Hvorfor har du fjernet din bryn? Smukke pigebarn. Jeg synes, det bragger mit ansigt nedad. Men det er da så cute, det der. Nej, det kan ikke være cute. Men du er et barn. Den der, du får din første menstruation til. Stopper det. Okay. Hvem du ligner nu? Hvem jeg ligner nu? Ej, men nu nej. Ikke i dag. Jeg skal bruge alle selvtillid i dag. Ikke i dag. Nej, jeg gør det. Det må du ikke sige. Det er jo ikke mig, det der. Jo. Ja. Du har aldrig mødt mig med lange øjenbryn. Jamen, jeg turde nok bare ikke sige noget i det sidste. Det er faktisk ligger flere det der. Faktisk. Nå. Alt Anna og That's because I'm Anna Nicole Smith. Yes, honey. Du gifter sig jo med en virkelig gammel mand. Ja, I know. Er der brother? Er du single? Ja. Er det? Jeg har ikke nogen gode tilbud. Det er den lille. Daniel, hvad er det grønne top? Jeg var skal En top. Det du godt lide på at lide. Er du sikker på det? Ja. En klør. We all Det er bedst at se. Jeg er for fuld af sådan en fyr, der danser. For fuld af en fyr, der danser. Er du? Jo, når han var bak. Han danser den samme video.
Så er det fandme bak. Han er så woke derovre. Hold den. Ja, jeg kan også tænde den for det. Ja, så tænd den. Du kan heller ikke finde ud af det. Det var da mig, der lærte af det. Så pisse sejt. Vi skal optage det med knæliger. Skal vi det? Det ved jeg ikke. Hvad har jeg sagt før? Nå, efter præst. Ja, det ved jeg. Jeg får tit sagt, at det er bare sådan. Er det pænt? Meget flot. Tyfru i lime. Jamen dog. Du ligner ikke ham der. Du er ret lækker. Du ligner ikke ham der, John Travolta. Nå, men jeg ligner det, jeg har lyst til. Det er lige det, jeg har håbet. For slut på, så skal du nok sige noget, John. Tusind tak. Jeg får godt. I sidder bare og har det sjovt, okay? John? Prøv at se en upgrade, vi har fået. Jeg har allerede teaset vloggen om, vi har fået The Big. I er blevet opgraderet til at være sammen med mig. Ja, det er faktisk, jeg føler mig helt beæret. Ej, hvor er det sygt. Hej, velkommen til vores omklædning. Welcome to our crib. Jeg tisser lige. Kan I godt være alene med den her? Det er så mærkeligt, det her med vlog. Jeg føler virkelig, at jeg kommer i selskab med de unge. Asta og Rasmus, de har fået. Askepot. Nogens prinsesse skal vi danse til. Jeg skal forsøge at være en elegant prins Charme. Der er du. Du har den. Er det rigtigt? Ja. Så er det omklædningstid. Der er generalprøve om 20 minutter. Godt mærke sommerfugle, ikke? Men jeg kommer ikke til at pakke det væk. I vil have det, så I får det. Så John. Det er forfærdeligt, det her. I kender mig og bukser. Ej. Nej. You should be dancing. Vi er klar. Vi er klar. Vi har generalprøve om 20 minutter, så vi vender lige tilbage efter prøven. Og den har forhåbentlig bare gået røvgodt. Okay, generalprøve done. Det gik røvgodt. Vi har lige spist. Nu skal vi på gulvet om en halv time. Om en halv time er vi live. Ej, det bliver fun. Johnny, la gente está muy loca. Går live lige om lidt. Vi ses efter show. Vi er videre! Asta. Så vi skal share the big room igen på fredag. Og vi glæder os, så tusind tak. Så meget. Tusind tak for alt. Det betyder så meget for os. Det betyder så meget. Tusind tak. Så er det blevet lørdag. Klokken er lige nu lidt over 4. Jeg vågnede klokken lidt i 7. Så har jeg lavet en masse arbejde. Jeg er faktisk først lige blevet færdig med meget af det. Så jeg har brugt 6 timer på det. Og klokken er kun 4. Jeg føler, at klokken burde være midnat lige nu. Jeg er helt træt. Jeg har kværnet, jeg ved ikke, hvor mange energidrik og sådan. Det er ikke så sundt, tror jeg. Og så har jeg skrevet med mange af jer, der har skrevet, at I har stemt. Og jeg hævede med i går. Og det gør mig bare så glad. Jeg har stadig energi tilbage. Så nu vil jeg lige se afsnittet fra i går. Ja, okay, så jeg der ikke så det i går. Så startede Silas Holst og sådan helt danseholdet med at danse. Det sygeste show. Godt, men ikke lige efter dem. Jeg var ikke efter dem. Det var så sygt. Jamen, jeg tænker jo, at jeg har glædet mig nu. Det er program 4. Jeg håber, at de værste nerver måske vil være danset af hos mange, så det sikkert. Hvad er det for noget at sige, Silas? Okay, altså det der sker nu, det er, at de beder Silas om at lave dagens move, ikke? Op, ned, op over hovedet, og så laver man kron i orden. Og her kan I se Eugenie og jeg. Vi tænker, for vi har ikke den skide kronlåt med. Og så begynder Eugenie at få idéer derom. Vi havde jo musicalen Saturday Night Fever. Vi ville i forvejen gerne lave et godt indtryk på Silas, fordi det var hans musical. Havde den her med, så vi var sådan, hvad gør vi her? Skal vi tage et move ud og bytte den der hjort ind? Det gjorde vi så. 2 minutter inden vi på gulvet. Så siger Eugenie, tør du det? Tør du bytte movet ud med et andet? I stedet for at gå op, så gør du. Og så var det tør fandme godt. Ej, Eugenie, din lille rotte, mand. Nu var jeg ikke lige around til 70'erne. Ej, hold nu kæft. Nu var jeg ikke lige around, bro. Allerede der har jeg en kommentar. Vi har en generalprøve, og vi har mange gulvprøver. Vi bad om at få... Og så starter musikken. Og det har bandet gjort alle gange. Så går vi live, så får vi bare... Og så starter musikken. Der var et eller andet, der gik galt der. Den tager vi. Kronhjorten! I det her stykke, der kunne mærke, at Eugenies hænder ryste. Og jeg var også selv nervøs, men jeg var sådan, hvorfor ryster du? Hvorfor ryster du også? Det her, så det er ikke godt. Lækre, altså. Oh my lord, sagde han det? Så det var en dansk lige for dig, var det ikke det? Ej, det var så fedt. Du havde det sjovt. Jeg havde det så sjovt. Ja, det Svarer på hans spørgsmål? Nej. Fedt. Jeg kan lige hele pakken, så tak for det. Marianne, I love you. Jeg skal helt Kamal i baggrunden. Hold kæft, han er så varm, men jeg elsker Kamal. Han er så nut. Ui! Mit
første 8-tal. Varme! Kom nu, team. Anna og Eugene er på førstepladsen, Ja, og derefter... Og det er vildt at prøve at ligge nummer 1. Anna og Eugene. 4. Ja, og vi sidder her i Green Room med 6 lettede par. Nå. Tusind tak for at I stemmer og for at I støtter og hæpper med. Min Instagram og min TikTok står her, hvis du vil se en masse mere bagom. Jeg er så taknemmelig for, at jeg skal danse igen på fredag. Jeg glæder mig, og jeg lover, at jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at leve op til jeres støtte. Hey venner, i dag er det tirsdag. Jeg vil bare lige lave en lidt bedre outro på den her video, fordi min kamera gik død, inden jeg rigtig nåede at runde af, føler jeg. Vi skal danse en rumba på fredag, og jeg er så nervøs. Jeres støtte på fredag betyder seriøst ekstra meget, for jeg har ekstra meget nøje på. Hvis jeg rører videre på fredag, så ved jeg, at jeg får 2 danse mere lige meget hvad. Det vil sige, at der er ingen, der rører ud næste fredag. Og det gad jeg bare så godt. Hvis du ikke skal noget på fredag, så send en sms med AE til 1234 efter klokken 8 på fredag. Det vil betyde alt. Du kan sende 10 sms'er for din mor, eller ven, eller bror, eller søster, eller dig, eller bare fyr nogle sms'er afsted. Jeg vil så gerne vide, det betyder så meget. Det skal nok blive godt. Jeg lover, det bliver godt. Jeg gør mit bedste. Men der er bare lige lidt ekstra kriller på den her fredag, kan jeg mærke. Den 18. oktober kl. 20 går vi live. Vil I have, at jeg vlogger på fredag igen, så må I meget gerne skrive det. Hej.